Vi er ved Jørgen Ravn Nielsen på Skovgården i syd for Kolding, og han har lånt Stackview af Kolding Herreds Landbrugsforening. Og så vil vi spørge ham, hvordan han hidtil har holdt øje med sit korn. Jamen, det har jo været at gå ud og stikke hånden i stakken og mærke på, hvordan det var. Ja. Hvorfor lånte du så et Stackview-spyd? Jamen, jeg synes, det var en smart måde. Du kunne se det inde på computeren, hvad status var. Og hvad har du haft ud af det? Jamen, det har jo gjort, at jeg får fulgt med i det. Nok mere, end jeg gjorde før. Hvordan er det så at finde ud af? Det er ingen problem. Det er meget nemt at finde ud af. Må jeg spørge dig, vil du selv anskaffe dig et spyd? Det kunne jeg godt finde på, ja.